Her i Jølster har der aldrig været en maler. Og en kunstmaler er jo en unødig, mystisk person, som det gælder at kværke. Vugt dette, og syg sinden, anfører det. Jeg bliver forfulgt til bagtagelser, bare fordi jeg er maler, søn af en præst. Gutten er på vilfarelsen, stiger folk. I Aarhus oplevede jeg naturen som barn. Her har jeg alle mine motiver. Sandheden ligger i førstehåndsindtrykket. Det var omtrent forbi med mig, dengang jeg traf englen. Jeg skylder hende, at livskraften blussede op i mig. Jeg skal fange flammen. Nu kan vi lade stoppe sig på vej. Økonomi er sagt. C'est barbare. Vive la France. Je vais être un touriste arrive. Nikolaj! Hermed tilbagetrækkes beløbet fra stipendiet og gives til maler Ludvig Karsten. Jeg er ikke red for at dø, men for de sidste pinefulde minutterne, da hele ens elendige liv passerer revy. Hvor ild og svovel vil pine dere til evig tid. Det er blevet gjort alt for stor stas på en slik lasaron som mig.